I denne øvelse får spillerne lavet en masse afleveringer med små afbræk, som holder dem i gang. Der opstilles en masse kejlemål på en lille bane. Spillerne er sammen 2 og 2 og laver afleveringer igennem målene. Når træneren giver lyd, skal de finde et nyt ledigt mål. Sørg for, at du og din hjælpetræner kommer rundt og hjælper spillerne. Efter et stykke tid kan man variere øvelserne. Vi kører! Aflever med det dårlige ben! Nu! Nye kejler! Go, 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 go! Noget, der er rigtig svært. Vi gør det op på toppen af foden. Bum! Så tipper de til hinanden. Så I kan finde ud af det. Finde ud af det. Foden ind under bolden, så tip til den anden. Bum! Udvid øvelsen med andre afleveringsformer. Fokus er her på at drible og skyde. Spillerne opdeles i 2 rækker. En række ved siden af hvert mål. Foran dem står en kejlerække, som de skal drible igennem. Efter driblingerne tager de et par træk og skyder. Så går de over i den anden række og gør det samme der. Lad forældre være målmænd. Det er en god hjælp og samtidig sjovt for alle parter. Fokus er på koordination og samarbejde. Start simpelt med, at de skal kaste bolden til hinanden. Når de har styr på det, kan man gå videre. Nu kaster den ene spiller, mens den anden afleverer. Kom rundt og hjælp spillerne. Her skiftes I til at hætte til bolden. Vis eventuelt, hvor i panden bolden skal ramme. Næste gang øvelsen tages i brug, kan knæet også tages med i øvelsen. Inden for et markeret område skal spillerne jonglere. Vis spillerne, hvordan man ruller bolden ind mod sig selv med fodsålen, og derefter vipper med tåen. Gå rundt og hjælp ved at vise og fortælle, hvordan det skal gøres. Træner råber stop, træder ved bolden med fodsålen og står helt stille. Er I med på den? Vi dribler. Kaosbold er et sjovt spil, hvor spillerne får en masse boldberøring. Når træneren råber stop, skal de stoppe bolden med fodsålen. Stop! Varier med forskellige måder at stoppe bolden på. Stop! Godt gået, gutter. Den tager vi lige en gang til. Så kaster vi os ned og stopper bolden med maven. Okay? Træner råber stop. Stopper den ud af knæet. Hold lige en gang. Næste. Træner råber stop. Kaster vi os ned og stopper bolden med panden. Er I med på den? Ja. Vi dribler. Lad spillerne komme med idéer til, hvad man skal gøre, når træneren siger stop. Godt gået, gutter. Er der en af jer, der har et forslag, hvad vi kan stoppe bolden med næste gang? Tobias? Med ryggen. Vis os det, Tobias. Vi kaster os ned og stopper bolden med ryggen. Godt så. Hold driblingerne. Stop! I denne mini-agility-øvelse er der fokus på motorik og koordination. I den ene side skal spilleren løbe i hula-hop-ringen og derefter skyde. Så løber de over i den anden side, hvor de skal løbe igennem en stige og så skyde.
Anton. Så er det ringende. Godt, Anton. Lad forældre være målmænd. Det er en god hjælp, og er samtidig sjovt for alle parter. Dette spil er en sjov konkurrenceleg. Samtidig øver det præcision og vurdering af spark. Spillerne deles op i 2 hold. En bold med en anden farve placeres i midten. Nu skal spillerne ramme bolden i midten og få den ned over modstanderens baglinje. Trænere og hjælpere fjerner boldene inden for banen. Tilpas afstand til midten efter niveau. En variation på legen er, at der skal rammes kegler. På hver baglinje placeres et antal kegler. Når en spiller rammer en kegle på den anden baglinje, henter han keglen og placerer den på egen baglinje. Denne øvelse træner reaktion og skud. Spilleren lægger sig ned med hovedet fremad. Når spilleren ser bolden, skynder han sig hen til bolden og gør klar til skud. Efter skud går han over i den anden række. Man kan også vælge, at spilleren skal ligge på ryggen eller sidde ned. Lad forældre være målmænd. Det er en god hjælp, og er samtidig sjovt for alle parter. En aflang bane markeres med kegler. Først løbes der bare frem og tilbage for at prøve det. Det var nemt. Nu sætter vi røver i skoven på sprog. Bliver man rørt, så bliver man fanget, så holder røveren i hånden. Derefter sættes der en røver på. Hvis røveren fanger en, skal de holde i hånd og fange de andre bagefter. Fik du en Justus, du blev taget ud og holdt træneren i hånden? Er I klar? 1, 2, 3, værsgo! Det samme kan gøres med bold. 1, 2, 3, værsgo! Først dribler de bare. Bagefter skal de beskytte bolden fra røveren. Man kan spille med, at de bliver røvere, eller at de bare skal prøve igen. Sæt flere røvere i spil, hvis det er for nemt. Det er alt for nemt, det der. Vi tager en røver mere ind i skoven. Der er 2 røver inde i skoven. Er I klar? 1, 2, 3, værsgo. 1, 2, 3, værsgo. Her kan de ikke fanges af røveren, hvis de laver en finte foran ham. Prøv at høre her. Selvom de laver finter, skal I ikke lade dem slippe. Prik til boldene. Brug forældrene, og så spillerne ind som røvere. Det er sjovt for alle parter. Ud og prik til de voksne bolde. Denne øvelse har fokus på motorik og skud. Spilleren løber hen til den første kegle. Her laves en koldbøtte. Derefter løber spilleren videre til næste kegle, hvor han kravler. Så får spilleren en aflevering og skyder første gang. Man kan variere øvelserne med englehop, hoppe på et ben og kravle på ryggen som en krabbe. Sæt gerne fokus på, at spillerne skal lave jubelscener. Jubelscene!